Hej. I dag trækker vi lod blandt deltagerne, som deltog i Almennets brugerundersøgelse. Vi har placeret alle deltagerne i den her skål. Og præmierne, vi har på spil, er en mini, iPad mini, som er hovedgevinsten, og 8 supergavekort. Af 400 kroner per gavekort. Ja, og vil du starte med at trække den første vinder af det første gavekort? Ja, det vil jeg. Og det er Mette Rasmussen fra Bromiva. Tillykke, Mette. Tillykke til Mette. Så trækker jeg den næste. Og det blev Henrik Skovbjerg er fra Poul Erik Clausen Arkitekter. Tillykke til Henrik. Ja. Og hvad har vi her? Vi har Jakob Skov fra Arkitema Arkitekts. Tillykke, Jakob. Tillykke til Jakob. Trækker jeg den næste. Og det blev Mette Lund fra Halsnæs Kommune. Tillykke til Mette. Ja. Hvad har vi her? Vi har Mia Memborg fra Boligborg. Tillykke, Mia. Spændende. Yeah. Det blev Bjarne Holm Nielsen fra Domi Bolig. Tillykke til Bjarne. Tillykke, Bjarne. Og så tager vi her. Det var en lang en. Inge-Lise Kalum fra Inge-Lise Kalum Rådgivning for støttet boligbyggeri. Tillykke, Inge. Trækker jeg. Åh, det var, var det en nitte? Det var en nitte. Nej, for så. Så prøver jeg lige igen. Så, det blev Lonnie Jensen fra Boligkontoret Danmark. Tillykke, Lonnie. Tillykke, Lonnie. Og så er vi klar til trommesoloen med hovedpræmien, som jo er en iPad Mini. iPad Mini, ja. Vi ser her. Ja, nu bliver det spændende. Magiske fingre kan trække. En nitte. Ej! Vi prøver igen. Så, trommesolo. Ja, Nikolaj Mus fra Civica. Tillykke til Nikolaj. Nikolaj. Og så siger vi tak, fordi I deltog, og håber, at I bliver rigtig glade for præmien.